dlatego że jest Wielkanoc. Jeg har ikke tid nu. Skavbo er blevet indlagt på Rigshospitalets traumacenter. Du er efterlyst for grov vold. Fransk politi har en europæisk arrestordre. Jeg er klar på vej med to betjente. Det ved godt, hvor du er. Få dem til at vente. Det kan jeg ikke. Jeg har slet ikke noget, at skulle have sagt her. Jeg har fundet hende. Din datter? Ja. Er du sikker? Ja, det er hende.